Hej og velkommen til. I den her video her, der vil jeg komme lidt ind på, hvordan jeg organiserer mig, når det kommer til henholdsvis spillekonsoller og cartridges, hvad jeg ikke har, eller spil generelt, hvor jeg ikke har den originale emballage til, altså det vil sige boksen til. Jeg kan lige starte med at vise, hvordan jeg gør med mine spillekonsoller. Og derefter så vil jeg tale lidt om til selve spil, for jeg er ved at lege lidt med en idé angående noget emballage der. Men og der skal siges, at hele vejen igennem, det er faktisk Post Danmarks kasser, jeg bruger, fordi de har sådan en god kvalitet i tykkelsen i pappet. De er nemme at skaffe. De koster lidt, men sådan er det. Men til gengæld, det gør, at man efterfølgende, så har man man har standardiseret sin hjemlavede kasser, så de kan være stablet så fint. Det kan vi se eksempler på om lidt. Men jeg vil lige vise de labels, hvad jeg bruger. Jeg har lavet lidt labels. Jeg har simpelthen bare googlet mig til nogle billeder af nogle originale emballager. Og så har jeg ellers lavet sådan en lille afkrydsningsskema, hvor man så kan krydse af. Og det gælder så samtlige de konsoller, jeg har, de er i, hvad jeg ikke har den originale emballage til. De er i sådan nogle kasser her, hvor jeg så kan krydse af, hvad der er på. Og hvis jeg så skal bruge konsollen, lige have den med hen til en kammerat, eller selvslutte den til TV'et, så kan jeg lige vurdere umiddelbart, hvad der er på. Så tjek det ud. Her der har vi for eksempel sådan en CD32. Nå, jeg skal lige se, om man kan se det. Her der er der så et billede af den. Og så her der er der sådan et afkrydsningsskema. Så når den står på hylden, så kan jeg ud fra det her, så kan jeg læse, hvad pakken indeholder. Og det er super smart, synes jeg. Og de kasser, hvad jeg bruger, det er henholdsvis de der standard postkasser. Og det er en størrelse 7. Og så er der nogle maskiner, der er sådan lidt aflange i det, de får så en størrelse 8. Og det er for eksempel den første Sega-maskine, eller det er så ikke den første, men Sega Master System 1'eren. Også med afkrydsningsskema. Og så er det, jeg har også Intellivision og Atari 2600, de er også i sådan en. Så det er i hvert fald noget, der er til her med at gøre. Jeg vil lige prøve at vise, hvordan det så står stablet bagefter. Her kan man se, hvordan de lige så fint står stablet oven på hinanden. Og så hvis man så skal bruge en GameCube, så kan jeg se her, haps. Der er to joypads med til den der. Der er også to memory cards til den kasse. AV-kabel, PSU. Så er der for eksempel den her Neo Geo. Den mangler helt lortet, men sådan er det jo. Men det gør bare, at det er nemt og hurtigt her med at gøre. Indtil videre, der har jeg faktisk haft mine cartridges liggende i en møgkasse her. Bare en stor rød kasse, hvor det hele ligger i. Den hvad jeg har kasse til. Og da jeg så begyndt at og jeg tænkte, det kunne være fedt lige at have dem stående på hylden, fordi det er sgu også nogle fine spillere her. Og specielt min Super Nintendo og sådan noget. Og med inspiration fra, hvordan kasserne ser ud til MVS-spil. De er sådan, det er bare sådan nogle papkasser nærmest. Forhøvel at sige. De fleste kasser er ældre, det er papkasser. Men det er sådan meget råt papkasse i det, med sådan et label bagpå. Jeg smider lige et billede ind af et MVS-spil. Og med det in mente, så tænkte jeg, at det kunne være fedt at lave noget af det samme. Og der fik jeg så jeg lige snuppet sådan en enkelt kasse med ned fra posthuset af. Og så fik jeg via det der The Cover Project, jeg smed et link ned i kommentarfeltet. Der fik jeg så printet sådan en ud. Og det er så til Donkey Kong Country 2, det her. Og jeg tænker faktisk, at det er sgu en udmærket måde at gøre det på, indtil videre i hvert fald. Selvom størrelsen, den er lige en anelse, det er egentlig sådan nogle kasser, du kan købe dem på posthuset, og det er til at sende, der kan være to DVD-film med. De hedder DVD-kasser eller sådan noget. Og det jeg så har gjort ved den, det er faktisk bare at vende samlet den på vrangen, så det er faktisk indersiden, der nu ser sådan her ud. Kan man også se, at den hedder noget med DVD. Og de koster vist, jeg tror, koster de 8-9 kroner stykket eller noget den stil, hvis jeg ikke husker helt forkert. Det er, eller måske 10 kroner. Det er omkring en 10'er.
der er to grunde til, at jeg har valgt at gøre det sådan, er fordi, at man kan jo købe de der universal plastikkasser der. Og dem kan man bestille fra USA eller fra eBay. Jeg tror også, du kan vist også få dem i England. Der er bare sagen ved det er, at så vidt jeg husker, så står de til... Er det 17 kroner, de står til per styk? Det kan man så sige, okay, det er fint nok. Når det så er sagt, så kommer der også lige en røvfuld forsendelse oveni. Og det vil så sige, at du måske ender op med nogle kasser, der står til 25 eller 30 kroner per styk. Og den her, den kan du så slippe afsted med for, ja, under halv pris i hvert fald. Når det så er sagt, så har jeg også en tendens til, det virker måske lidt, lidt underligt, men jeg kan egentlig godt lide, jeg foretrækker helt klart, i hvert fald til retrospil, papkasser frem for plastikkasser. Det giver sådan en eller anden pap, det er sådan en dejlig størrelse på en eller anden måde. Og så det der, og så tænkte jeg, det der lugt der fra MVS-kasserne, det kunne være lidt sejt. Så jeg vil i hvert fald lige prøve at arbejde lidt videre med det her og se, hvordan det overledes, men jeg vil lige dele det med jer, hvor langt jeg var. Så det er lidt super. Man kan se størrelsesforskellen. Der er noget størrelsesforskel. Ingen tvivl om det. Men tykkelsen, den er cirka det samme på de to kasser. Så ja, jamen det var det vrøvl, hvad jeg havde at komme med for den her gang. Så kan I have det godt. Hej hej.